Freak Show on The Voice. Ja, hallo? Hallo, er det detektiven? Ja, det er det, ja. Jeg søger en detektiv med erfaring i sager om utroskab. Ja, det klarer vi. Kan du så noget? Ja, det er det i høj grad. Hvordan fungerer det? Hvordan finder du så ud af, hvad der sker? Det der sætter vi en mand på med de oplysninger, vi har gået ud fra. Ja. Så jeg har 4 detektiver. Ja. Ej, det er meget spændende. Ja. For nu synes jeg jo nok, det har stået på længe nok. Ja, det kan godt være træls at gå og vente på sådan noget. Ja. Det kan, Og jeg vil gerne have en afklaring, det forstår jeg godt. så jeg kan få min natsøvn. Ja, det er rigtig fred i sjælen. Fordi lige nu så kommer Trunte, og hun kommer og går, som det passer hende. Nå da. Ja, hun spiser heller ikke noget. Nå, Og det er sådan set lige meget, om jeg disker op med det ene eller med det andet, altså med Frolik eller Pedigree. Hun er fuldstændig glad. nå da. Det må vi jo se at finde. Jeg kunne godt tænke mig at få en løsning på det her snart. Ja. Hvad skal jeg have med? Du skal have alle relevante oplysninger, du kan finde på, at vi kan have brug for. Ja, Ikke? og billeder og sådan noget. Et meget gerne billede, ja. Ja. Forleden, der bjeffede hun jo altså en anden mands navn i søvne. Det lyder ikke godt. Wuff. Hun sagde helt tydeligt Uffe. Og nå, gud, det kan bare se. Ja. Og det kan jeg jo ikke leve med. Nej, det kan du da ikke. Det er rigtigt. Og der er altså det ved det, at nogle gange lugter hun af cockerspaniel, når hun kommer hjem. Nå, for søren. Jamen, det skal vi nok finde. Der er mange mærkelige, altså... og du skal, når vi går ture ned i anlægget, ikke så? Ja. Så gør hun sig til over for fremmede mænd. Nå, da. Hun spiller op til dem og lugter dem i skridtet. Ja, hvor gammel er hun? Ja, hun er jo... hun er jo noget år nu. Nå ja, det er jo ikke. Det kan hun holde mange år endnu, jo. Jeg overvejer fandme, om jeg skal ændre hendes navn fra Trunte til Tøjte. Tror du ikke, hun bliver forbinder sig? Men du siger, at jeg skal komme ud til dig. Ja, du skal have billeder af hunden og nærmere oplysninger, og hvor I går og sådan noget. Det er ikke, og hvad man ellers forårsager sig i det. Og tage fotoer med tid og dato og det hele. Ja. Ja, men du er ikke fuld, vel? Og når jeg er fuld? Ja. Nej, jeg drikker ikke, du. Når du drikker ikke? Nej. Nej, det lyder heller ikke sådan overhovedet ikke. Ja. Men det er bare, at jeg vil være sikker. Ja, det er da rigtigt. Nej, det gør jeg ikke. Har I haft sådan nogle sager her før? Ja, det har vi da. Fordi jeg synes, det er mærkeligt, at hun går og lugter til alle mulige nede Ja, i det er anlægget. godt nok. Men vi har haft flere sager med hunde og sådan noget. Og hvis det nu viser sig, at hun er mig utro, ikke? Ja. Kan jeg så slæbe hende i retten, tror du? Det er nok svært. Det er jo min hund. Ja. Og der er jo ikke nogen, der skal komme og tage min hund, vel? Nej, for søren da. Jeg synes, du lyder sød. Tak skal du have. Det har jeg altid sagt. Meget flink fyr, det er. Men jeg siger tusind tak for samtalen. Jeg kommer forbi. Ja. Tak for det. Selv tak. Tak. Hej. The Freak Show on The